I går der lavede jeg en video, der handlede om det her med, hvordan at du giver dig selv en rigtig god dag. At det er et valg, du træffer. Og det kan måske lyde meget sådan, ja, du gør det nu bare, og så simpelt, og så videre. Og det kan godt være, at det måske ikke er simpelt lige nu. Men jeg fik sådan lyst til at lave den her video, fordi jeg tænkte, at nu får du da i hvert fald et lille quick fix til, hvordan du selv kan gøre det. Jeg begynder næsten allerede at grine for, hvad jeg tænker over det. At jeg skal sige det her til dig, at det er, at en ting, du selv kan gøre, det er, at du ved ikke, du skal høre det der med, at du bare kan stå og smile, og lige pludselig, så begynder dit smil bare at blive ægte. Jeg kommer også til at tænke på en anden ting, at du kan jo bare begynde at grine. Altså starten med ligesom, for eksempel når man går i letterklub, ikke fordi jeg har været det, men at du bare begynder at grine. Sådan totalt kunstigt, virkelig kunstigt. Og på et eller andet tidspunkt, så lover jeg dig for, at det går over et rigtig grin. Så når du har en rigtig dårlig dag, så prøv at gøre det, for at begynde det der ha ha ha, ha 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 ha, hi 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 ha. Ja, okay, her er det virket ret hurtigt, men det kan så selvfølgelig godt være, at der skal mere til, før at det ligesom giver mening. Men ha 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 ha, ha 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 ha. Ja, okay, men prøv bare selv at gøre det, og hvis du endelig synes, det kunne være vildt sjovt at få en anden med op, som måske heller ikke har den bedste dag, eller lige skal have sådan en cheer op på sådan en dejlig fredag eftermiddag som nu, så prøv bare at gå hen og bare grine foran vedkommende. Og som oftest, der smitter det, altså det er eddermame svært bare at stå og være passiv, medmindre du møder en, der fuldstændig er totalt mismatcher, en der virkelig bare sådan har bestemt sig for, at det her, det skal bare være ikke sjovt, eller det skal bare være en lortedag, og nej, du er på ingen måde sjov. Men gå videre til det næste. Jeg er sikker på, at det virker. Ha' en rigtig god fredag eftermiddag med super mange